Okay, der er også Nine. Fuck, var der meget loot. Der er 2 Nine. Nej, det er bare ham der Archon og så ham den anden. Ja, du skal lige passe på, Henrik. Du er ret squishy i forhold til os to. Fuck, man. Skal vi lige så være selv, eller hvad? Skal vi lige loot lidt? Henrik, han er videre. Henrik, de er døde? De er døde. Fuck, der er meget loot, mand. Fuck, der er spawnet mange bosser. Så sindssygt. En boss mere i nærheden af det her, så spawner ham der psykopaten. Det kan så Eller hvad? fucking meget loot. Skal vi lige gå tilbage og sælge, eller hvad? Altså, der kommer til at være endnu mere loot, så vi kan ikke nå at samle alting op. Der er fucking mange birds her. Fuck game her. Ja, så bare lad os sokke lidt mere herovre. Godt. Vent lige nu. Jeg gør ikke noget. Endnu videre. Vi skal videre. Fuck, man, jeg er bange for Et det. stykker heroppe. Der er et par stykker her. Prøv at sætte ind lige der, jeg står nu, Henrik. Lige få den der med vinkel op. Okay, er det time? Ja, værsgo. Jeg ved ikke, om jeg dør nu. Jeg tror, jeg dør. Jeg var nede på et HP, der jeg laggede sindssygt meget. Hvor er bossen? Der er en ligger deroppe i hvert fald. Der er meget til at dræbe ham. The Lotus Defiance. Ja. Jeg looter lige hurtigt. Looter du lige over det med de 2 space tour tilbage? Ja, jeg skulle lige have... Literally 2 space tour tilbage. Literally. Okay, skal vi prøve igen? Sok. Endnu mere. Okay, endnu mere. Herovre, hvor jeg står nu, Henrik. Der. Yes. Så videre igen. Så 2, hvor jeg står. Hvordan? Vi skal lige have dem her med. Ej, han er ikke med, eller hvad? Der er lige nogen her. Videre. Godt, videre. Jeg lige scout. Der er mange mobs foran. Okay, videre, Henrik. Pas på, Hvis vi lige kommer rundt om hjørnet der. Henrik. Hvis vi kommer ind rundt om hjørnet her, så er der mange. Okay. Jeg tror ikke, vi kan få flere nu. Vi kan ikke få flere nu. Vi skal videre. Åh! Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg kan ikke se noget. Jeg er fuldstændig lag. Jeg er død. Så lægger du bare. Helt lortet.